De tror jeg, du. Ja, vi har kørt den senere. Den vintermøndige marginal. Kører vi vinderen med dommerrøsterne 2-1. Linus Børjørn. Det er lidt svært, jeg prøver på at Imponerer mig med de små skridt og bevægelsen, hvor de gør det rigtig godt, synes jeg. Hej. Okay. Ja, då vi præsenterer den andre match, kun her i landskampen. Nu vil jeg præsentere bokseren i blødhørner. Han heter Ternerkan Galav. Og i rødhørner har vi Uke Gasrati. Stille og roligt, ikke? Roligt. Okay. Jeg vil bare gøre dommerne opmærksom på, at vi tænker på venstre og højre side nu, så det bliver omvendt. Ja. Gode bevægelser. Gode bevægelser. Godt, pus på rane. Og så lidt mere bevægelse på. Rul i kroppen. Ikke slå så hårdt. Der er. Flyt dig på de fødder. Stille og roligt. Flyt dig på fødderne. Ikke slå så hårdt. Løst og afslappet, ikke? Træk det hele tiden med den venstre. Stop! I barren. Slå nu stille og roligt. Slap af, mand. Træk med den venstre. I barren. Slap af i kroppen, når du går. Slap af i kroppen. Slap af i kroppen, ikke? Der er. Stille og roligt med den højre. Ikke? Ja, det er godt. Og væk, og væk, og væk. Der er. Op med hovedet. Jeg kan bevæge dig rundt hele tiden. Træk med den venstre. Bevægelsen med på fødderne, kom. Der er. Ikke hårdt. Ikke hårdt. Hold op. Træk med den venstre. Tag dig ret. Stille og roligt. Træk nu. Kom. Kør løst. Kør løst. Bevæg dig rundt. Kun venstre. Kun venstre. Kør kun med venstre. Kun venstre. Flyt dig. Kun venstre. Stille og roligt. Stille og roligt med den venstre. Ah, det er fint. Kør lige til venstre, og så bevæger dig. Flyt dig fra ham. Ja, det er godt. Der er. Undløst.